Perfekt, gut. Thank you.
morning. Jeg fik lige lure ham. Jeg fik ikke lige lure ham. Nej. Han ligger godt nok lige der. Ja. Han stod op lige op på kirken der. Stod der op. Ja, der var... Jeg bøvler lige lidt igen her. Der er sikkert ikke blive helt stolt af mig. Det er sgu da fint også. Was not good start. But evening was a good finish. I have said we go shoot the Ibex. Right, man, time. Right, man, thank you. Thank you, Lee. Weichmann stank, Philipp. Weichmann stank. Thank you. But it's not so popular. No. It's not open.